Hej Emil, jeg vil udlede frekvensen via Doppler-effekt. Og vores stemstående ambulance, den udsender en konstant frekvens, og bølgelængden, den kalder vi for lambda. Og når den er kørende, så udsender den også en frekvens, men den kalder vi for F1 for at kunne kende forskel. Det samme gør vi med lambda, så der kommer til at stå lambda 1. Og det, den har tilbagelagt, det kalder vi for U gange T. Og nu skal vi så til at gå igennem. Og så, vi starter med V-lyd. Det ved vi fra vores værktøjskasse. Det er det samme som F gange lambda. Og det er altså lige meget, om det er F1 eller lambda 1, vi bruger. Så derfor skriver vi lige F1 gange lambda 1. Og V-lyd, det ved vi også derfra, det er det samme som F gange lambda. Så der kommer til at stå F gange lambda lige med F1 gange lambda 1. Og vi vil altså gerne isolere F1, fordi det er det, vi skal finde. Så der kommer til at stå F1 lige med, og det gør vi ved at rykke lambda 1 over på den anden side. Så der kommer til at stå F1 lige med lambda divideret med lambda 1 gange F. Og vi ved over for vores formel, at lambda F det er det samme som lambda minus U gange T. Så vi kan også skrive det op som F1 lige med lambda divideret med lambda minus U gange T gange F. Og nu der skal vi så have ligesom den her nummer 3 formel i værktøjskassen fortæller, så er det lige meget, om man sætter noget mere ind i formlen, bare man gør det både på tæller og nævner. Så vi sætter altså F1 her, fordi den skal indgå med, så det hedder F1 lige med lambda gange F divideret med lambda minus U gange T gange F gange F. Det skal være parentes, og det er det samme som F1 lige med lambda gange F divideret med lambda gange F minus U gange T gange F gange med F. Og nu der skal vi så sætte V-lyd ind, fordi vi fra formel 1 kan se, at V-lyd er det samme som F gange lambda, og det står både her og det står her. Så nu kan vi altså sætte V-lyd ind i stedet for. Så det kommer til at hedde F1 lige med V-lyd divideret med V-lyd minus U gange T gange F gange F. Og vi har en formel hernede, som hedder F lige med 1 divideret med T, og det er altså det samme. Og det der står her, det er altså, at U gange T gange F, det er det samme som at skrive med. Nu skal jeg lige have den med. Ja, altså F gange T, hvis man drejer det rundt, så er F gange T lige med 1, og så står der så U1. Og U1, det er det samme som bare at skrive U, så det kan vi i princippet fjerne det her. Så vores sidste trin, det hedder F1 lige med V-lyd over V-lyd minus U gange med F. Og det er det, vi skulle finde frem til.